Omrøring er en meget brugt enhedsoperation, som blandt andet bruges til at sammenblande reaktanter, homogenisering og for at undgå fastbrænding under opvarmning. I denne video har vi tilsat salt til vand for at demonstrere omrøring ved hjælp af en magnetomrører. Omrøring kan både bruges ved heterogene og homogene reaktioner. Reaktionshastigheden ved en heterogen reaktion afhænger af overfladeareal og omrøring, hvilket vil sige, at reaktionen vil forløbe hurtigere under omrøring. Når man undersøger en homogen reaktion, er omrøring også vigtigt, idet omrøring sikrer, at blandingen bliver ved med at være homogen. Omrøringen kan også bruges i forbindelse med neutralisering af syre og baser, idet omrøringen vil fremskynde neutraliseringen. Dekantere er en metode til at adskille et bundfald fra en væske. Denne metode vil dog ikke fuldstændig adskille bundfaldet fra væsken. I denne video vil vi adskille vores bundfald, som i dette tilfælde sand, fra vores væske, som er almindelig vand. Ved adskillelsen af væsken fra bundfaldet skal væsken hældes over i en anden beholder end i den oprindelige. Det er her vigtigt, at man hælder forsigtigt langs en spatel. Når man hælder langs en spatel, undgår man, at væsken sprøjter.